Hej! Og velkommen til Huen på julekalender reviews. Uden hue. I år har vi valgt at lave en til julekalenderen, vi lavede en sidste år også. For alle de nye seere, så det her er et koncept ligesom Natholdets julekalender, hvor vi drikker 24 øl, en hver dag af december. Vi gør det bare på en dag. Ja. Og så uploader vi videoerne. Så for jer, så kommer I til at se det hver dag, men vi kommer til at bare have en dag, hvor vi bare drikker rigtig meget. Bare nyder rigtig meget øl, og hver dag den eller snaps. Kan du se? Liter øl. Mikkeller. Mikkeller har lavet den her i samarbejde med et indie-band. Der hedder 802. Nå, vi vil prøve den. Glædelig jul. Det er 1. december i dag. Der er faktisk kun 27 dage til jul i dag. 27 dage til jul. 27 dage til jul. Der er faktisk bare en normal øl. Vi er bare rigtig små. Vi er nisser. Ja. Like og subscribe, hvis vi er nisser. Skål derude. Skål. Nissehuen på. Ja. Den smager fucking godt. Det kan mene, den hedder Velvet. Den er sådan lidt blød i det. Undskyld mit sprog. Den smager nisset godt. Den smager nissegodt. Nissegodt. Nå, skal vi lige smage igen? Ja. Nå ja, vi skal review den her. Vent, giv mig lidt. Dem skal vi også ride med det meste af aftenen. Skal de sove her? Nej. Altså, Ellers de kan godt få min luftmadras, så kan vi lægge ske heroppe. Nej, bror. De har et sted at sove. Jeg gider ikke at være en del af deres love making. Vi har et cockchair'en, det her. Wow! Victor, jeg har startet optagelsen. Men har du det? Ja, jeg har så. Okay, jeg er lige ved at tage op. Vi skal review den her Warpix 802 Velvet Vampire 802 Mikkeller. Nu har vi drukket tak fordi jeg sat med. Måske 2 glas af dem, ikke? Det er vores første øl for i aften. I forhold til mange andre specialøl og sådan nogle øl, jeg har fået, så det her det er faktisk en af de bedre. Mikkeller gør det godt igen. Mikkeller gør det rigtig, rigtig godt igen. Eller Mikkeller, eller hvad. Vi har hver vores... Prøv at høre. Det er okay. Og det er okay at være anderledes. Men jeg vil sige, altså... Jeg kører jo normalt på en 1-5 skala. Okay, hvad giver du den på? Og jeg vil sige 4. Jeg giver den også 4. Altså, jeg vil sige der. 4 ud af 5. 4 ud af 5. Den er virkelig, den er god. Så, skål! God 1. december. Jeg vil lige have en bum.